4. Hey. So. E. All about my directions, still in my heart somewhere. Hvis I ikke vidste det endnu, så er Team Waff. Camille! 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 Så! Endelig! Ja, og det kan være, hun kan holde sit trofæ, når nu det var hende, der fik den. Så dejligt. Tag den lige på den anden end led. Og den. Tak skal I have. Sådan. Så vil jeg gerne.